længes efter befrielse og forening og tilbagevendende af islams styre. Har de ikke hørt Allah subhanahu wa ta'alas tale? وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ. Og hvis de kalder på jeres hjælp i islams navn, så er I pålagt at komme dem til undsætning. Vi taler til dem direkte og spørger dem, om ikke de har hørt muslimernes kald i Palæstina og alle de lande, som er besat af islams fjender. De kalder på jer, og vi kalder på jer, og hele umma kalder på jer. I er ummas herre. Det er jer, der har den fysiske magt, og de usle regenter vil ikke overleve, hvis I rykker imod dem. Knus deres troner og gør det af med kolonialismens tag i vores lande. Muslimerne har gjort alt, hvad de kan. Muslimerne i Palæstina har gjort alt, hvad der er pålagt dem, og hvad de kan. Men det er tydeligt for enhver, at hverken individer eller gruppers kamp kan befri et land, som er besat. Og muslimer i de arabiske hære, i Egypten og Jordan og på den arabiske halvø, og muslimer i Tyrkiets hær, osmanernes efterkommere, og muslimerne blandt soldater og officerer i Pakistans hær og flyvevåben. Er der ikke en retskaffen mand i blandt jer? Er der ikke en værdig leder i blandt jer? Er der ikke en i blandt jer, som har det samme mod som Palæstinas børn? Rejs jer og ryst ydmygelsens støv af jer. Hvis ikke det i dag, hvornår vil det så være? Erklær jihad fi sabilillah. Støt de retskaffende sønner og døtre af jeres umma og etablere den retskaffende khilafa sammen med dem. Gør en ende på vestens tyranni i vores lande, for det er vestens tyranni. Det er de vestlige magter, som plantede den her kraftknude i hjertet af muslimernes lande, som de kaldte Israel. Det er de vestlige magter, som har ansat og fortsætter med at støtte despoter og torturregimer i den islamiske verden, som holder befolkningerne nede med jern og med ild. Palæstinas sag, Syriens sag, muslimernes sag i Burma og Centralafrika, de er alle islams sag, og den vil ikke blive løst med andet end islam. Kig på jeres historie, og stil jer ikke på den forkerte side af den historie, jeres umma skriver i dag. Palæstina blev indtaget under Umar ibn al-Khattabs khilafa, og den blev befriet af Salah ad-Din al-Ayyubi under khilafa, og det var al-Khalifa Abdul Hamid rahimahullah, der beskyttede den, da jøderne tilbød ham enorme guldsummer til gengæld for Palæstina. Det er som Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam beskrev. Imamen, khalifen, er et skjold, som muslimerne kæmper bag og beskytter sig ved. Og det er sendebudets løfte sallallahu alaihi wasallam, at den vil vende tilbage, som den startede, retskaffen ifølge profetskabets metode. Kære muslimer, arbejd for denne løsning, for den er wallahi jeres eneste løsning, og Palæstinas eneste løsning. Og tro ikke, at jeres indsats er ubetydelig, fordi I befinder jer her. Et historisk opgør er i gang i vores tid. En fælles opinion for islam og khilafa former sig på tværs af muslimernes lande. Og et enkelt blik på vores lande vil med al tydelighed vise, at vi er en umma i vækkelse og bevægelse. Det er den bevægelse, der vil forme og definere slagets gang og presse nogen blandt magtens folk til at stille sig på deres ummas side. Palæstina blev indtaget af Umar radiyallahu anhu. Men Umar var ikke palæstinenser. Han var en araber fra Quraysh, fra Mekka. Og Palæstina blev befriet af Salah ad-Din. Men Salah ad-Din var ikke en palæstinenser, og han var ikke en araber, men en kurder fra Tikrit. Og Palæstina blev beskyttet af Abdul Hamid. Og Abdul Hamid, han var osmaner, og hans mor var fra Kaukasus. På samme måde med jer. Den Palæstina,
Den jord, der er besat, er jeres velsignede jord. Det blod, der bliver udgivet, er jeres blod. De børn, der bliver slået ihjel eller sidder fængslet i de jødiske besætteres torturceller, det er jeres børn, og Al-Aqsa er jeres Aqsa. Og Al-Aqsa vil blive befriet. Vær ikke et øjeblik i tvivl, for Allah subhanahu wa ta'alas løfte er sandt. Og han gav et løfte, da han sagde til Banu Israel: فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ لِيَسُوءُوا وُجُوهَكُمْ وَلِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ كَمَا دَخَلُوهُ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَلِيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا تَتْبِيرًا. Og når det andet løftes tid indtræffer, så vil vi sende imod jer, ja Banu Israel, nogle blandt vores tjenere, som vil ydmyge jeres ansigter, og som vil indtræde moskeen, som de indtrådte den første gang. Og alt, hvad de overvinder i Europa, vil de destruere med en fuldkommen destruktion. Vær ikke bekymret, og frygt ikke de stemmer, som vil søge at kriminalisere det standpunkt, de tager i dag, fordi det er islams standpunkt. Folk, der vil anklage jer for had imod folk, som har en anden tro eller en anden etnicitet. Med hvilken ret, med hvilket moralsk standpunkt taler de her mennesker, hvis civilisation og hvis fortid og nutid er tilsølet i uskyldige menneskers blod og gennemsyret af kolonialisme og slaveri og racisme? Med hvilken ret, hvis nogle jøder i utaknemmelighed skulle have glemt deres egen historie, hvor muslimerne under khilafa reddede dem fra forfølgelse i Vesteuropa, så har vi ikke glemt. Men ligesom vi ikke har glemt osmanernes gæstfrihed, så har vi ikke glemt den dag, hvor Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, han brød portene til Khaybar og førte muslimerne til sejr mod de her sionisters forgængere, da de konspirerede mod Rasulullah og mod muslimerne. De frygter jeres forening, og de frygter jeres islam,